I vores gruppe vil vi have fokus på bakterier. I vores video vil der være tale om datasæt, vurdering af om der er tale om eksponentiel vækst med GeoGebra. Vi vil have en beskrivelse af, hvad eksponentiel vækst er, og hvad den grafiske betydning for A og B også er. Vi vil have en fremskrivning med i vores video, og til sidst vil vi have en forklaring på, hvad fordoblingskonstanten, som også er kaldet for halveringskonstant, er. Jeg har lavet en vurdering af datasæt 1, og det har jeg så valgt at sætte ind i Excel, da jeg ikke havde GeoGebra. Og her til venstre, der er tid i minutter, og til højre er bakterierne i antal. Og så har jeg lavet et punktdiagram, hvorefter jeg har trykket på et af punkterne, og bedt om at lave en tendenslinje, også kaldet regression. Og så har jeg bedt den om at vise R-værdien, som vi kan se her. Og fordi R-værdien er 1, passer det, at data vokser eksponentielt. Og da vi ikke havde noget logaritmisk papir, så har jeg gået ind og bedt den om at lave en logaritmisk graf, som vi kan se herover, som også viser, at punkterne er helt lige. Ja. I datasæt 2 fordobler bakterierne deres antal på 25 minutter. R i anden er lige 1, og derfor er der også en eksponentiel vækst. Formen for at regne det ud er y lig med 50 gange 1,03 i x. Eksponentiel vækst, det er noget, der stiger med en fast procent, og man kan enten vælge at vise eksponentiel vækst ved hjælp af computerprogrammet GeoGebra, hvilket mange mennesker synes er nemmest, men man kan faktisk også gøre det fysisk ved hjælp af enkelt logaritmisk papir. Og man kan så ved hjælp af en af de her to metoder vurdere, om der er tale om eksponentiel vækst i et givet tilfælde. Og det gør man ved at kigge på den linje, der kommer ud af de tal, man nu har. I vores tilfælde beskæftiger vi os jo med nogle tal i forbindelse med bakterievækst, men det kunne være alle mulige forskellige tilfælde, og dermed også varierende tal. Men man kigger altså på den linje, der kommer ud af de tal, man nu har, og så kigger man på, om de her målepunkter altså følger eksponentiel vækst ved det, at de for det første stiger med en fast procent, og om de følger eksponentiel vækst ved det, at de danner en linje, der tilnærmelsesvis følger de her målepunkter, uden at have alt for store udsving. Og når man taler om eksponentiel vækst, der taler man også om en bestemt formel, nemlig formlen y er lig med b gange a i x'ene. Og ud fra den her formel, der kan man jo så også se, at det jo derfor vil blive den bedst mulige linje, des tættere vi er på tallet 1. Og når jeg taler om den bedst mulige linje, så vil det jo sige den linje, der følger eksponentiel vækst bedst, kan man sige. Og den grafiske betydning af den her formel, det er, at B, det er der, hvor linjen den skærer i y-aksen, og A, det er det, man kalder for fremskrivningsfaktoren. Og når vi så kigger på det her bogstav A i formlen, nemlig fremskrivningsfaktoren, der kan man også sige, at bag det her A, der gemmer der jo så også gemmer sig en vækstrate, fordi det er jo nemlig en slags vækstrate, kan man jo godt sige, vi beskæftiger os med, når vi taler om eksponentiel vækst. Ja. Vi har regnet et fremtidigt tal ud for datasæt 1 og 2, og det har vi gjort ved at bruge formlen y er lig med b gange a i x'ene. Og derefter, der har vi sat et højere antal minutter ind på der, hvor vi har målt, og sat ind på x's plads, som er her. Og det har vi gjort på datasæt 1 her, og datasæt 2 her. Hvorefter, at vi derfor er regnet frem til et tal, der burde nogenlunde være præcist, som vi har her. Hej. Jeg skal snakke om fordobling og halvering. Fordobling, det betyder jo noget, det er dobbelt så stort, eller at der er dobbelt så meget af noget, end der var før. Og i forbindelse med eksponentiel vækst, så betyder fordobling, også kaldet fordoblingstid, den tidsperiode, der går, før at der er dobbelt så meget af det stof,
end der var til at starte med. Og det kunne for eksempel være i forbindelse med bakterier, som vi har valgt at arbejde med. Den tid, det tager for en bakteriekoloni, har dobbelt så mange bakterier, end der var til at starte med. Og tæt knyttet med fordoblingstid, der er halveringstid. Og halveringstid, det betyder jo så, hvor lang tid der går, før der er halvt så meget af et stof, end der var før. Og det bruger man meget i forbindelse med fysik. For eksempel sådan noget som radioaktivt stof. Hvor lang tid det tager, før at der er halvt så meget af det radioaktive stof, end der var til at starte med. Og halveringstiden og fordoblingstiden, det er den samme uanset udgangspunktet, og derfor så er begge disse tider konstanter. Og disse konstanter kalder vi halverings- og fordoblingskonstanter. Hvis vi kigger på fordoblingskonstanten, så hedder den T2. På vores graf kan vi se, at antallet af bakterier fordobles fra 12 til 18 minutter over 12. Så antallet vokser med 1 bakterie til 2 bakterier på i det tidsrum, og det er dermed fordoblet. Så y antal bakterier fordobles, når x, altså vores tid, vokser fra 12 til 18 minutter over 12. Og ud fra det kan vi så udregne, at fordoblingskonstanten er 18 minutter. Og jeg har også lavet sådan en tegning her, hvor at man kan se en bakterie, den bliver til 2 bakterier, altså den bliver fordoblet. Og det er den tid, 18 minutter, som så er fordoblingskonstanten. Ja. Og halveringskonstanten arbejder vi ikke rigtig med, men den hedder så T og en halv.